Hej, mit navn er Natalia, og i dag der skal vi snakke om huserende vin, som blandt andet champagne, cava, cremant og prosecco. Champagne er glad, det er boblende, det er befriende på en eller anden måde. Som om man har indkapslet alle de her sanselige noter ind i en flaske, og hver gang man drikker det, så bliver man påvirket af de samme noter. Så jeg tror, at når folk de tænker champagne, hvorfor det egentlig? Så tænker jeg, hvorfor ikke champagne? Fordi det giver så meget livsglæde. Altså, jeg tror aldrig rigtigt, jeg har mødt en person, som ikke har været glad efter, de har fået champagne. Så det er måske fordi, de ikke har fået den rigtige champagne. Der er mange quotes, der er rigtig mange quotes omkring champagne, og jeg kan faktisk godt lide mange af dem. Jeg tror, hver gang jeg læser et quote om champagne, så kan jeg relatere til dem alle sammen på et eller andet tidspunkt. Men jeg kan nok godt lide den helt klassiske nede på jorden OG quote af Dom Pérignon, som man siger, han sagde, da han opfandt champagne, ifølge myterne. Og det var, come quick, I'm tasting the stars. Og jeg synes, det er en smuk måde at ligesom at omfavne, hvad champagne er. Champagne er super classy, men det er også blevet markedsført som noget, der er classy. Og det er det, jeg synes, der er lidt fedt ved champagne også, fordi at det er jo et AOC, så det betyder det beskyttede mærke. Det er det, der er med til at højne det op på det niveau, det er. Og det er faktisk helt tilbage fra den gule enke ved Clicquot, en meget stærk kvinde, som ligesom overtog det her champagnehus, og valgte at sige, at hun sælger det kun til royale, og hun sørger for, at hun opfinder pupetraen, som er den, der klargør champagnen, så når den ligger og modner, så sørger hun for, at det bliver et helt rent produkt, og det bliver mere sprydige bobler. Så bare det alene, at der har været en kvinde, der har gjort noget historisk for champagne, og gjort det så eksklusivt og solgt det, og altså hun var en boss lady. Hun har sørget for at markedsføre det her på et tidspunkt, hvor kvinder ikke rigtig havde så meget magt, men hun har alligevel formået at revolutionere en drink som champagne og løfte den over til at være noget, som royale drikker, og noget, som du bruger til at fejre, og noget, som du bruger til de højdepunkterne i dit liv. Så det synes jeg er meget fascinerende, og at vi stadig gør det den dag i dag, det er jeg meget betaget af. Du må kun kalde champagne, hvis det kommer fra champagneområdet. Jeg kan godt forstå frustrationen i, at man ikke bare kan kalde alting champagne. Jeg tror, der er mange, jeg kender også, der føler, hvorfor er der ikke bare et ord for det hele? Og der er der i princippet også, og det er muserende vin. Selvom champagne lyder bedre, det lyder lækre. Men champagne er et beskyttet mærke for et beskyttet område. Så når man siger champagne, så forventer man, at det er noget, der kommer fra champagne i Frankrig. Man forventer, at det er lavet på bestemte druer. Man forventer, at det har en vis type smag og standard til sig. Når vi så går over til nogle af de andre, så det er ikke fordi, at standarden falder. For det meste. Men eller her der har vi også noget, hvor du kan gøre det præcis på samme måde som, lad os sige, cremant. Cremant er lavet ligesom champagne på champagnemetoden. Anden næring i flaske. Men det kommer bare uden for champagne. Så der kan du finde det i steder som Bourgogne og Jura, hvor du kan få noget, der smager lige så godt som champagne på samme niveau. Og der opfylder de samme regler, så det er bare fordi den er uden for champagne, at man ikke må kalde den det samme egentlig. Og det igen, det handler om at beskytte det man har, og det område man har. Så det er, at man altid har en standard for noget, der hedder det. Prosecco, det kommer fra Italien. Og Prosecco, det laves primært med en sodavandsmetode, så det betyder, at du tilføjer kuldioxid, hvor at champagne, der lader du den ligge og gære stille og roligt, og så har du den her pupetra, jeg nævnte tidligere, som er sådan en stander, hvor du lægger den ned i,
gærresterne ligger ligesom hernede. Og så ligger den bare og modner sig selv, og den skal have minimum x antal måneder, for at den virkelig får lov til at have den her dybe, lækre smag. Personligt så elsker jeg noget, der har fået malolaktisk gæring, og der skal den have minimum 18 måneder. Og det betyder bare, æblesyrebakterier, de går ind og bliver til mælkesyrebakterier, så vi får den der lidt ristede brødnoter, smør, brioche i champagne. Det er sådan noget, jeg er meget glad for. Når vi går uden for Frankrig, så har vi så Italien, og vi har Spanien, og så lidt forskellige andre lande. Altså du ser mousserende vin i Tyskland, du ser det i Sydafrika. Cava er ligesom champagne og er klassificeret kun for Spanien, og det må kun komme fra Penedès, som ligger i det nordlige del af Spanien. Okay. Så, og den er også igen bestemte druer, du må kun bruge de her 3 lokale druer, de har, og så skal det komme fra Penedès, ellers må du ikke kalde det Cava. Okay, og Prosecco kommer fra Italien. Og Prosecco kommer fra Italien, og der bruger de også den her Greco-druge, eller Prosecco, den har mange navne. Og så bruger de den her sodavandsmetode tit, fordi de vil gerne have frugt og sprødighed og friskhed og crispiness. Men Italien er lidt mere loose, så de har både deres Prosecco, men de har også noget, der hedder Francicorcia, som kommer fra den nordlige del af Italien, Lombardiet. Og det er lidt en mellemfinger til Frankrig, fordi at Frankrig har altid gjort lidt grin med Italien, ikke rigtig lavet rigtig mousserende vin, så italienerne blev i hvert fald fornærmet. Ja, og de blev fornærmet og blev enige om, at de kunne da i hvert fald godt lave noget på niveau med champagne. Det hedder Francicorcia, og det bliver lavet på champagne-metoden, og det får lov til at lære i 3 måneder mere efter reglerne, end champagne gør. Så ikke alene var de sådan, vi kan godt hamle op med jer, men vi laver nogle strammere regler. Ja. Så man skal ikke pisse en italiener ind. Nej, det må man ikke. Det må man slet ikke.